Her har vi en brædpande, hvor jeg har stegt en anden i, og den er jo rigtig ulækker, men anden er spist. Og der har jeg så et lille trick, frem for at bruge en hel masse vand, så kan man skrave det af, når det bliver koldt. Og jeg vil så bagefter, så vil jeg så smøre den ind i brun sæbe, fordi den også skal have en god omgang rengøring. Og igen skal det være et godt, tykt lag brun sæbe. Og da brun sæbe jo er noget, der kan angribe mit bord, træbord, så er det vigtigt at have en plastikpose under. Så har vi smurt ribberne og brædpanden ind i et tykt lag brun sæbe. Og så skal det i en plastikpose, og grunden til, at det skal i en plastikpose, det er, fordi det skal holde på fugtigheden, sådan så at sæben rigtig kan få lov til at virke og opløse det her fedt og smus. Og så stiller jeg nuen for, og jeg lader dem stå en dag eller to, så er jeg sikker på, at alt skidtet det har løsnet sig.